Men altså, dit fokus er, har, været på at, at bygge muskel. Det har altid været at hjælpe gutter, ligesom det synes at se... Det man kan se på dig. <laughs> Nej, jeg ved det, jeg ved det godt. Men. Det er jo det, der, Når man starter med at styrke sig så er man evigt og, og er altid for lille. <laughs> men jo, men det hele startede faktisk med... Um, Føler du dig for lille? Eller, er, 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 det sådan en, jeg, jeg tænker, er, ting, altid sådan... utilfreds. Også når jeg er på diæt og er stillet op. Jeg er lige blevet nummer 5 til EM i bodybuilding. Og jeg er bare sådan to dage inden konkurrence, hvor du ved, jeg har så lidt fedt på kroppen, at det går det går ind de i røven og sidder på en bænk, fordi jeg har ikke noget fedt under røvballerne. Jeg går rundt derhjemme med, sneakers på, fordi jeg har ikke noget under fødderne. Hvad, hvad, er, du, hvad, hvad er du nede i, i fedtprocent så op til? Jamen, der, jeg, altså? den ens fedtprocent er altid højere, end det man tror. Altså, okay. fordi der er noget, for eksempel, du skal have noget fedt i hjernen, bare for at kunne overleve. Så Jamen. er det sådan, du, du kan aldrig have en fedtprocent på en eller to, så kan Jamen. du ikke leve. Jeg har måske været på fem eller seks eller sådan noget. Men det er virkelig, altså det er sådan, hvor man er en, en med zombie hele tiden. Hvordan, hvordan føles det? Ikke? Jamen, du er bare sådan en nogen, no, på nogle tidspunkter af dagen, så kan det også være fedt nok, fordi man bare tænker, fuck, det er det sindssygt. Det er, det, det er så ekstremt, der er ingen andre, der gør det her. Ikke? Ja. Men meget af tiden er du også bare en, en, en zombie. Altså, det er du virkelig. Men, øh, men jo, der ja, men, kan man være... Så man er sådan træt og... Jamen, du, du, du er træt, du, øh, du er omtået, du har, du, du har noget energi sådan til én ting, som måske er træning, og så er du træt resten af dagen. Og du kan også se på folk. Altså, sådan, hvis jeg ser videooptagelser, hvor jeg mig selv under diæt, jeg blinker langsommere, du ved, jeg taler langsommere, alt det, men kroppen går i sådan en overlevelsesmode, så den prøver bare at bruge så få kalorier som overhovedet muligt, mm. for ligesom bare at kunne holde sig kørende, ikke? Jeg havde, jeg havde David Ove inde, der har, han har fastet i to uger. Wow, okay. Så han gik fra sådan noget 12 i fedtprocent til sådan noget 4, eller sådan noget. Han så Holy helt, shit. Han så helt Syg ud. Var han der i holdt podcasten? Nej, nej, nej. Det, det var et år eller to år for inden ah, okay. de, de havde gjort okay. det sådan en time på otte mennesker eller et eller andet. Altså, hvor det var sådan noget, at de også brød fasen sammen, og det var meget simonelt og sådan noget. Oh. Ikke? Ja, ret vildt, ikke? At no, man, hvad man hvad sagde lige, han om oplevelsen? Øh, han... Åh, nu kan jeg faktisk ikke huske sådan helt præcist. Altså, men han fik sådan et, øh, et mærkeligt forhold til mad efter dag tre eller fire, mener jeg, det var, han sagde. Ah, okay. hvor, han, hvor det var sådan noget mad, det var slet ikke sådan... Altså, de første tre-fire dage, når han skulle stå og lave aftensmad til hans børn og sådan noget, mm. så øh, var det virkelig hårdt. Det er virkelig ja. svært, man har bare lyst til at... Ja, det er godt, men, men, men så sådan, ligesom, så kom der sådan en periode, hvor du bare var sådan... Det skal jeg jo ikke have. Så, så kørte det bare. Okay, okay. Jeg tror også, det var Chris Hemsworth. Jeg, jeg så, der har været også en fase, sådan, ret lang fase på ja, en, en HBO-dokumentar. Ja. Har du set den der øh, Arnold-dokumentar på Netflix? Nej, jeg har ikke set den. Men det er jo fordi og nu er det ikke for helt på det, men hvis du er rigtig Arnold-fan, ja. og du kender ham og sådan noget, så, så, bliver det her lidt for opstillet. Du ved, ja. det bliver meget sådan mainstream. Mm. Um, jeg kan ikke, jeg ikke, så, Arnold har været en kæmpe inspiration for mig tidligere, men jeg kan ikke så godt lide den vej, han har gået sådan, kan øh, du det, hvorfor, i jeg? senere år. Ja, det er blevet sådan for kommersielt. Det er hans. Arnold er faktisk lidt en, Han er ikke så populær i bodybuilding-miljøet længere. Han, ikke han er, det. en legende, men han, er, han kan være meget negativ, når han er sådan, hvis man hører ham kommentere sit show, Arnold Classic og sådan noget så sådan... Jeg, sige, jeg siger, at han har taget brækkerne lidt, han har tabt han er sådan, han, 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 er meget negativ omkring, wow, oh, ham der, han er ikke i form, og back in the day, og sådan, hvordan de ellers ville posere det, han poserer ikke godt længere, og sådan... Ja, sådan hans hjerte ikke er ikke rigtig i de sporten længere. Så han er blevet sådan en gammel hater, eller Ja, ja, han er blevet en gammel knæven, mand. <laughs> men jeg synes stadig, altså jeg så den og... Han er fuck, mega Fucking karriere, mand. Det er jo helt vanvittigt. Ja, det, altså, der er ikke mange, der ved, at han var jo millionær, inden han blev sådan en bodybuilding-ikon. Ja, fordi han havde kørt solgt ejendom, Ja, ja, præcis. Altså, altså sådan, bare det at gå ind i hans mindset, og så bare se, hvordan det er, han, altså, han får ting til at ske. Mm. Hvad fanden var det, han sagde? Du eller andet med sådan noget, if you're always hungry, it, it, will never be enough, eller you're never ja. gonna be satisfied, sådan. ja, Ja. Og det var sådan præcis det, Altså, der, der matcher det, jeg så i den der dokumentar omkring mm. ham, ikke? Jo. Altså, vildt nok, inden han blev mistet Olympia, hvor mange sådan otte gange eller sådan noget? Eller? Ja, ja. ja. Altså, jeg tror, det var syv gange, han vandt det. At være millionær inden da, ikke? Og så blive fucking jo. guvernør, ikke? Jo, og altså... så skal du også se oven i det, at han kommer fra en eller anden lille flække i Østrig. Altså, ja. en ting er, hvis, du, hvis han var vokset op i Los Angeles, og han har set det her omkring sig, ikke? Men ja. han har jo bare opvokset en eller anden, altså, ude på Lars Tønskeds mark, og så alligevel har haft selvtilliden til at sige, jeg skal bare ud og overtage verden. Men det er, jo, men det er den historie, det er den Arnold, der har inspireret dig, kunne jeg forestille mig. Æ, det, det var det, der var tidligere. Altså, det der var... Jeg tror, vi alle sammen har en eller anden historie, der sådan, får os i gang med noget, ikke? Ja. Og det der var for mig, det var, mm. jeg, jeg kan huske, øhm, jeg spillede basket, da jeg var yngre, Tim Danmark levede i basket. Mm. Øhm, det det varede ikke så længe. Jeg plejer at sige, at jeg var for lav og, og for langsom og for hvid til at, at blive god til det. <laughs> men, men vi var okay gode der, da jeg spillede hørsang. Og øh, der var i gymnasiet, så spiller vi dm final Jeg var altid sådan lidt choppy som barn, du mm. ved, sådan, havde lidt fedt på maven og sådan noget. Og, så øh, spiller vi dm final og så... Du ved, alle fra, fra, gymnasiet er der. Du ved, alle ens kammerater. Hende der pigen, man synes er sød. ja, alle var der for at se det. Hallen var fyldt. Og så går min mand forbi mig og løber ind og scorer. En gang. Og så er det sådan, det er et, kampen er meget tæt. Og sådan sidste afgørende finale. Det var noget lort. Så kommer vi ned, vi scorer. Så kommer vi ned igen. Dækker forsvar, så går han forbi mig igen, han er for hurtig for mig, han går forbi igen, og scorer. Og så råber min coach bare sådan, kom nu, trust et eller andet, og siger sådan, så må du fandme du lade være med at være så fed. Og, jeg var bare, og det var bare som om sådan, jeg ved ikke, hvordan det var rigtigt, men i mit hoved, så var halen bare helt stille. Ja. Du havde tænkt, okay, alle mine kammerater, og hende der, den søde piger, hørte lige, at min coach sagde, at jeg var fucking fed, og han har måske også lidt ret. Mm. Og, og jeg kan bare huske bagefter, jeg, det var ikke sådan, men det kørte bare i hovedet, sådan, det der, det skal aldrig igen. Ja. Altså, og det kender du også, det der med, at man siger også, at folk har sådan aversion bias. Man er mere motiveret for at komme væk fra noget, end man er måske for at opnå noget, ikke? Ja. Så den har altid siddet i mit hoved, hvor jeg var sådan, fuck det her, jeg skal aldrig, sådan, aldrig, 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 have det sådan igen, eller?